Det, som Valtra Connect kan, det er egentlig, at kunden har styr på sine traktorer. En ting er, hvor de kører og brændstofforbrug osv., det er der egentlig mange systemer, der kan. Men vi går sådan lige et skridt videre, hvor at, man kan sige, den daglige planlægning, hvornår skal vi have service osv., der har vi nogle systemer, der gør, at vi kan lave en god planlægning, hvor at, man som hvad skal man sige, driftleder får et pop-up, at nu er der tid til service. Vi har nogle kunder, som ligger med 5, 10 og nogen på 20-25 traktorer, og der kan det her være et rigtig godt system. Og ud over det, så har vi, det er selve servicedelen og planlægningen, så har vi den del, at er uheldet ude, og der kommer en fejlkode. Så har vi faktisk muligheden nu, det vil sige flådeejeren, altså indehaveren, han kan gå ind og så se, hvad er det for en kode, der kommer. Men det værksted, som man nu har koblet på, Valtra Connect, de kan faktisk gå i gang. Der kan serviceteknikeren gå i gang med det samme, lige når fejlkoden er, og så se, hvad betyder den her kode. Så man kan sige, at i bund og grund, så er det her jo egentlig et system, hvor at den der, det vi kalder downtid, altså hvor kunden kommer til at holde stille, den skal vi have bragt ned på et absolut minimum, hvis uheldet det er ude.